Det vi skal vise i dag er, eller det vi skal se i dag er, om olie, der har været i et glas med vand i en halv time, kan brænde lige så nemt som et glas med olie, hvor olien lige er kommet i. Så Kristoffer, hvis du putter olie, lige så meget olie i det andet glas, som der er i det første glas. Altså der her, ikke? Ja. Jeg ved ikke, hvor meget du putter i det første. Bare med øjemål. Altså i det der glas, ikke? Det er tomme glas, eller det med vand, jo. Så stop. Cirka 3 gange så meget, men okay. Nu skal vi bruge noget til at kvæle ilden, hvis nu det går galt. Så den der flaske, den skal væk. Helt væk med flasken. Hvis der sker noget dumt, så skal vi helst ikke springe. Okay, så nu sætter du ild til dem begge to, og prøver at gøre det mere eller mindre på samme tid. Og vi skal bruge 2 af dem der, hvis vi gør det sammen. Hvis vi starter med den, hvor vi lige har puttet det i. Det bliver nødt til at tænde stykken af først, eller holde lidt tændstykken af. Så peger den nedad for at gøre det. Bare putte den helt ned i. Okay. Så det vi ser her, det er, at selvom vi stikker tændstikken helt ned i bæret med olie, så går der ikke ild i det, fordi at det er sættet i vandet i en halv time. Men det hvor vi lige puttede olie i, gik der ikke lige med det samme.